Der er jo sådan en tiltrækningskraft i byerne i de her år. Og der handler det jo om, at vi kan skabe bedre og endnu mere plads til flere mennesker. København er sådan en af de byer i Europa, som er enormt heldig, fordi at der ligger kæmpe sådan tidligere industriområder helt centralt i byen, som man så kan byudvikle. Altså sådan et projekt som Krøyers Plads er et meget godt eksempel på, at man bygger noget nyt et meget historisk sted i byen. Hvor vi ligesom bygger ind i det gamle, men det er stadig nyt, og det ser moderne og anderledes ud. Så i stedet for bare at rive det hele ned og bygge noget nyt, så kan man nogle gange få meget mere værdi ud af det og bevare det eller forny det på forskellige måder. Der er siloen et enormt godt eksempel. Der er der mange, der ligesom siger, hvorfor har I ikke bare reddet det der gamle lort ned, sådan nogle store, grimme, grå betonsiloer? Altså, det er jo nogle ret fantastiske bygningsværker, så hvis man som på en begavet måde som arkitekt går ind og fornyer dem og bevarer dem egentlig, så lige pludselig kan det være, at de kommer til at stråle igen. Der er jo heller ikke nogen, der havde troet, at de her gamle haller herude, det, ligesom, det kunne blive Københavns tredje største turistattraktion på 2 år. Og her på Papirøen, der bygger vi nogle nye haller, fordi vi er inspireret af det liv, der allerede foregår i de her gamle papirhaller. Og dem vil vi gerne geninvitere ind, det vil sige, det liv, der er her, det skal komme tilbage, når man har bygget den nye Papirø. Altså Nordhavn, det ligger ude i Øresund, det er en gammel havn, som skal blive til en ny bydel. Så har vi lavet et projekt, som kommer til at bestå af en masse kanaler og øer, og bliver sådan et Venedig på vandet her i København. Det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, når man skal drømme for København, det er jo at sikre, at København stadig er en levende og mangfoldig hverdagsby for alle mulige typer mennesker. Og det ikke begynder at blive sådan en rigmandsghetto, som man kan se i London og andre byer. Den anden drøm for København er også, at det er en by, der vokser på en sund og bæredygtig måde, og byen bliver større og større, og derfor også kan invitere flere og flere mennesker til byen.